Halløj, sagde gutter og gutinder, og velkommen tilbage til Grand Theft Auto 5. Og vi kom fra i sidste episode at ligesom at hjælpe, hvad hedder det, Trevor og Michael med at dræbe alle de fjender her omkring. Okay, jeg ved godt, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg kom fra sidste gang, for at være helt ærlig. Det her, det er en helt ny episode. Det er ikke slutepisoden, som jeg faktisk prøvede at lave lidt gas med. Men åbenbart har han ikke gemt sidste gang, vi spillede det her og gennemførte hovedmissionen. Så har han ikke gemt efter, credits og alt det der, så har han ikke rigtig åbenbart gemt, så vi skulle åbenbart lige gøre den del igen. Det var fordi, at jeg havde tænkt, at GTA 5, det kom til at være en lille miniserie igen. Det kom jo stadig bare, jeg tror bare, jeg kom til at kalde det episode 61, 62, 63 osv., som bare ekstra bagefter. Grunden til det er, at at jeg ligesom skulle fylde Infamous Second Son-serien ud, fordi at den er sluttet i sidste uge, og jeg er nødt til at fylde den ud i en periode, indtil at Destiny udkommer, sådan at den ligesom kan lave 4 videoer om ugen, i stedet for at jeg kun har, eller jeg har 2 forskellige serier kørende på en gang, så har jeg en stor serie, som har 4 dage. Men eftersom at min Destiny, ja, klip, jeg har indtil videre, er bare beta, og efterhånden ved at være gammel klip, og jeg har begrænset antal af dem, så er jeg nødt til at lave noget andet imens, hvis det giver mening. Jeg har ikke nok klip til at kunne fylde 4 dage ud om ugen, indtil selve spillet udkommer. Så der kom GTA 5 ind i stedet for Second Son, eftersom jeg slutter det af, så kommer vi til at spille det her, indtil Destiny udkommer. Håber jeg, at det er en forklaring værdig den her gang. Jeg ved ikke, hvor rigtigt jeg gik ind med det før. Det var meget forvirrende, men jeg håber, at det giver lidt mening et eller andet sted. Men i hvert fald, det er bare for at fylde det ud, indtil Destiny udkommer her den 9. september. Så ja, det er en kort forklaring. Og vi gør lige den her sidste del af missionen, og så håber jeg bare, at vi kan hoppe over den der, credits. Rulletekster. Men vi skal i hvert fald bare dræbe ting lige nu, så det er rimelig hurtigt det her. Nu håber jeg bare ikke at noget styre det stadigvæk. Det er lidt tid siden, at jeg rigtig har spillet det. Lad mig se, shotgun er vel bedst. Hvem er det en, som skal dræbe? Er det ikke Mr. Chang? Chang? Wow, tak så. Holy. Okay, det var farligt det der. Så ja. Det er sådan, vi kom til at gøre den noget stykke tid, det her med GTA 5. Og planen det var simpelthen bare, at vi laver sidemissioner, fordi der var nogle af jer, som synes, at jeg skulle lave film med det, og ja, nu kommer det til at være lidt film med det, men det er mere fordi, at jeg synes, det var en god idé at fylde det ud i dag ud med GTA 5. I'm serious, dog. That's hood. Mike and Trevor too. We great. Ja, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg holder kæft. I har ligesom set det, jeg har bare filmet det, så I kan se det igen. Eller se første gang, hvis I ikke har set det igen. Eller, det giver ikke mening, det der. Hvis I ikke har set det før, så kan I ikke se det igen. Åh, jeg er træt af helvede til klokken er 11:30, så ja, skide fedt. Ja. Jeg optager meget sent i dag, så det er bare lige min undskyldning, eller faktisk mere en forklaring på, hvis jeg lyder sådan lidt sløv i den her episode, så er det fordi, at det er rimelig sent, og jeg var op klokken 5 eller skide om morgenen. Faktisk var jeg op endnu tidligere end det, men lige meget. Det er totalt ligegyldig information lige nu. Det er bare for at forklare jer, at jeg er fucking træt. Sådan I forstår, hvis jeg måske er mere stille end normalt, eller hvis jeg sluder. Sådan, ja, sluder. Altså, taler mørkt, sort. Hvad er det, sort eller mørkt, man kalder? Jeg mener faktisk, det er sort. Så ja, det er bare sådan en forklaring på det. Men i hvert fald, vi skal dræbe ham, Mr. Chang. Og vi bruger bare den hurtige måde med en shotgun. Jeg havde gået hen til det, så der. Så ja, det er ligesom planen for det hele. Og og efter rulleteksterne og alt det der, så begynder vi at lave sidemissioner indtil igen, at Destiny udkommer. Bare som ligesom, vi alle er sikre på, at ja, vi ved, hvad jeg snakker om. Det er fordi, at jeg synes, at det måske vil være en god miniserie. He's leaving the Beast Club. I'm gonna do it next. Dino. Oh, goddammit! Goddammit! Okay, vi må godt skynde os lidt. Okay, Mr. Chang, kan du lige... Whoa.
Sticky bomb. Lidt for voldeligt for min smag. Ja, jeg går lige nusi. Så jeg håber, vi rammer på et tidspunkt. Så... ja. Det her, det kan ikke være farligt på nogen måder. Wop. Jeg er i live. Jeg er i live. Godt gud. Jeg har en first i Kalima. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Måske er det fordi, de prøver at skyde mig og dræbe mig. Det er altid set det samme, så... ja. Hvad mindre de faktisk bare vil skyde mig og så torturere mig, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, det er det, de gider at gøre lige nu. Kom så, motorcykel. Gud. Det her, det er farligt. Det her, det er meget farligt. Det her, det er ikke godt. Gud. Kom så, bi. Ja, der er ikke bi. Kom så, motorcykel. Good job. Dammit. Okay. Jeg er død. Det der, det var faktisk meget sej død, men jeg gider heller lade være med at dø, så. Ja, det var ikke godt, det der. Men I ved, hvad man siger. Så anden gang lykkens gang. Hey, the old man's here. He's leaving the beast club. I'ma do it now. That was him. Ja, jeg skulle lige huske, hvordan man aktiverer det igen. De vil dræbe mig igen, ved det ikke. Yeah. Okay, betjent. Er det ulovligt at smide med grænder? Ja, det er det sådan set. Det der var for tæt. Det var alt for tæt for min smag, det der. Alt for tæt. Okay. Nej. Dammit, der var en hjørne. Altså, hvis I spørger mig, så gik det da meget godt den her gang. Men det er nok derfor, man ikke skal spørge mig. Ja. Bam, bam, badada, bam, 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 bam. We ain't gonna have anyone to sell super weapons to either, but hey-ho! Hey-ho! Who's up? We still gotta do stretch at Agent Haynes. Okay, let's dræbe Agent Haynes. Med en sniper-riffel, som vi allerede ved, hvordan vi gør, så vi gør det bare hurtigt. Smertefrit, bla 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 bla. I ved, smertefrit. Som han har selvfølgelig ydet meget, I ved, han har været meget, meget følsom, ham her, agent, var det Hans, jeg ved ikke, I ved, røvhul, ham der kunne lide at torturere folk og troede, han fik en formål phone ud af det, I ved, røvhul, hvis I kan huske ham, det tror jeg alle kan huske. Vi må ikke lave uvending, men det var godt, vi ikke gjorde det så. Jeg gider helst undgå at øle, eller jeg vil helst undgå at gøre noget ulovligt.
I'm moving on Haynes. Les, see if you can patch me into his radio mic. I want a last reminder of what an annoying prick he is. Los Santos. A city of... Yeah. Er det ham? Lad os se. Nope. Der var du. Kom så. Kom så. Kom så. Damn it! Oh my god! The guy, what's his name? He shot him! Jesus fucking Christ. Okay. Det gik da udmærket. Nu er politiet efter os, så... Stadig udmærket, efter min mening. Så vi kan bare væk herfra. Okay, ja, vi kan sagtens komme herned med den her lille skattebasse. Okay. Det var fint af dem, at de har lavet sådan en fin vej her til bil. Jeg kan ikke bare se, at der står bilvej på den her. Oh. Nå, vi skal dreje af her. Så venter vi bare vel. Nå, kom nu. Hey, Lester! I dealt with Haynes. You got a location on Devin Weston yet? Yeah, I do. A Meriwether team was dispatched to protect him at his house in the Tongva Hills. I say house, it's more of a... Yeah. I'll go up there and get him. So who we got, man? Harold Stretch Joseph. Still outstanding. I'm taking care of him. Yeah. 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 Okay. Drive ham der. Så vi dræber ham vel bare. Så hvem er det? Jeg ved ikke hvem det var, men vi dræbte ham nok. Ups. Er du død nu? Hvad hænder du i live endnu? Get out the fucking way. Det var bedre. Nu er han død. Åh, de vil dræbe mig. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes alle sammen vil dræbe mig. Så. Og vi sparer de skud, så det var nok positivt. Og bare så skal vi ned til motorvejen nu. Ja, det er farligt. Okay. Så vi skal bare... Det er bare at køre ind i noget. Åh, der var en bil. Sådan der, vel? Whoop. Sådan. Er de stadig efter mig? Jeg tror, han er død. Ja, han er død. Shit, he wasn't my pal. He was a dude who kicked us, homie. Thanks. So who we got, man? I'm picking up Devin Weston so we can have some fun with him. Now, don't worry. I won't get started till we're all together. Not properly, at least. Sådan, Trevor. Giv mig noget til os her. Ja. Nå, men vi kender den her opgave også. Vi skal bare ind, dræbe vagterne, stjæle røvhul,
Der er mange røvhul, så ham her, han er det rige røvhul, den anden, det er politirøvhul. Ups, der kører det ind i et eller andet. Og ham vi dræbte før, det var gangsterrøvhul, så var der mafiarøvhul, som var 40-40. Ja, jeg tror det er ligesom, ja, sådan en fin beskrivelse af det hele. Okay, godt. Lad os se, vi kan gå stille ind. Ej, KC47 for the win lige nu. Væk. Du behøver ikke råbe det, altså. Jeg er lige her. Men jeg røg ikke ned, så... Kom så, næste! Ja, farlig. Hvor er den næste? Hvad for noget? Nå, men det var meget nemt. Okay. Hvad så, Devin? Hvordan går det? Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Gå med det. Wait, hear me out. No more talking. Sådan. Okay. Det er en fin bil det her, hva? Oh, der er vi bilen i siden. I got Mr. Weston. Let's take him out of the city, make him disappear. Meet me on the cliffs off the GOH, Chilliad Mountain State Wilderness. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Nå, men så får vi da også set noget natur og alt det der bla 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 bla. Kan den her ikke gå hurtigere? Vi kunne altid gå hurtigere. Så det er selvfølgelig bare lige have en genvej. Bombe! Oh yeah. Genvej. Det er det farligt. Ah. Sådan. I told them I wouldn't kill you. I didn't say anything about cutting your tongue out. Yeah, det her er ikke godt. Okay, det var bedre. Uha. Åh, så. Man. You're a resourceful guy getting past those crane killers. I need someone like you in my organization. The CEO position's gonna be vacant real soon, Slick. I've got nothing against you. Det havde faktisk bare været hurtigt at fylde vejen. Up, der var en traktor. Det var en... Det er en lortebil, den her. Ja. Selvfølgelig. Ja, nemlig. Jeg giver bilen skylden. Ikke som om det er min egen køreevne eller et eller andet. Ja, up, sorry. Jeg tror den er okay, I skal ikke tænke på det. Den stærkeste barnbil. Ups. All I've ever wanted is to watch you drift in and out of consciousness as you're slowly disemboweled. Yes! That's the kind of creativity I need on my team. Come on! Let me out of here! Look! I got my own company! Trevor Phillips Industries! Oh, yeah, a fellow entrepreneur. Let me buy a stake and give you money to grow! I don't know if you heard, but I'm kind of gold rich right now, so you got precisely nothing to offer. Prepare for the end, my friend. I'm gonna get you! Whoa. Whoops. Yeah. You don't okay. want me as an enemy. This is why people want to kill you. You won't shut up. Yeah. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid gør det her. Det var sjovt. Jeg har en mærkelig form for humor. Jeg har ham det ikke det sidste. Whoa, that one must be sugar. The people I put in my trunk are usually dead. Wham.
Wow. Ah, der er ikke nogen, der lægger mærke til det. Bare en lille skramme. Okay. Find a happy place, you zen cock! Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Jamen da snart. Så... jeg håber, det er en hyggelig køretur, vi har her, fordi at... ja, det skal ikke så meget. Don't meditate, you funny prick! Ups. Up. Okay. Ja, okay. Jamen, jeg er okay. Jeg tror, at Dave, han vil have et eller andet ud. Han gider at prøve at fortælle os et eller andet. Jeg ved bare ikke, hvad det er. Pipe down! Jeg tror, han har lyst til at møde sin ende. Jeg er ikke god til at læse folk, men jeg tror, jeg er sådan, jeg vil sige 80% sikker på, at det var det, han sagde. Cirka. Here we are, Slick. For a few minutes for some one-on-one time. Okay. Nå. Skal vi bare skubbe bilen? Åh, kan vi hoppe over det her? Jeg håber, vi kan hoppe over det. Kom nu, må jeg ikke hoppe over det? Kom nu, Rockstar. Nah, men jeg kan lige så godt bare afslutte videoen for den her første... eller, teknisk set ikke første, men første episode på den her miniserie. Af en, eller serie. Så en forlængelse af en serie, sådan en miniserie. Ja, yeah, okay, jeg afslutter bare for den her gang. Så jeg håber, I kunne lide den her episode af Grand Theft Auto 5 ekstra episoder. Hvis I kunne lide den her video, så husk at trykke på ledklappen. Hvis I gerne gider 5, så husk at abonnere klappen. Husk at trykke på D-klappen, det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Og det var vist bare det hele. Så ses næste gang alle sammen, og farvel.